Hold da kæft. Nå, væk, Katrine. Hej alle sammen. Jeg håber, I kan høre mig. Der er nogen, der siger hej. Det er jo fedt, at jeg kan se, at både Henrik og Sofie er her. Så jeg tænker så småt at gå i gang. Jeg hedder Sara Dagbjerg, og jeg arbejder som teknologikonsulent ude på Fabulam Ruk. Og jeg er vært i dag. Jeg vil lige minde jer om, at vi optager oplægget her i dag. Så vi senere kan lægge det ud til dem, der ikke kan være med. Og hvor er det bare fedt, at vi er så mange. Altså det her de her netværksmøder, de var tænkt som sådan lidt nogle møder, hvor vi skulle mødes ud på FabLab Hug og netværk og bruge laboratorierne og være sammen og lave noget sammen, men det er desværre ikke muligt. Men det, vi så holder fast i, det er de her inspirationsoplæg. Og de kan jo så være online. Og det, der er så fedt, når det er online, det er, at der er flere, der kan være med. Og de kan være med fra alle mulige steder i landet, og det er bare mega, mega dejligt, at I gider være her i dag. Og vi håber, I kan blive inspireret og klogere i løbet af dagen. Det vidner selvfølgelig også om, at det er et emne, der er stor interesse derude, så det er jo bare meget godt, at vi kan give jer noget om det her. Så det bliver lidt mere inddragende, så kunne jeg godt tænke mig, at I skrev, hvem I er, og hvorfor I er her, og hvor I kommer fra her i chatten, så vi sådan har en idé om hvem der er med. Det er både fra vores side, så vi ved, at der er nogen derude, men så I også kan få en fornemmelse af, hvem der ellers lytter med. Jeg vil kort præsentere FabLab Hug og det regenerative jordbrugslaboratorium, så går jeg lige igennem programmet og giver ordet videre til Henrik bagefter. FabLab Hug er et eksperimenterende laboratorie og et prototypeværksted på Roskilde Universitet. Og et sted, hvor vi prøver at skabe bro mellem sådan universitetsverden og praksis derude. Og det gør vi især ved at have sådan et
et laboratorie, et åbent laboratorie, hvad vil det sige? Det vil sige, at det ikke er kun studerende, der kan, eller studerende eller forskere, der kan bruge, der har adgang til udstyr eller til viden. Det er et sted, hvor alle er velkomne, når vi er tilbage. Nu er vi lukket. Men I er alle sammen meget velkommen til at komme og besøge os og bruge FabLab til det, I nu har brug for. Det regenerative jordbrugsnetværk og laboratoriet starter sådan ud fra den her idé om, at vi vil skabe et sted, hvor forskere og praktikere kunne mødes. Så startede vi i slutningen af sidste år, og nåede ikke at være så meget sammen, før vi blev sendt hjem igen. Men ideen det er, at det her laboratorium kan være et sted, hvor praktikere og forskere mødes ude på FabLab. Og skabe et netværk og vidensdele omkring de her emner. Vi holder så fast i inspirationsoplægget her i online-formatet. Og så håber vi på, at I får lyst til at prøve noget af det, I lærer her ude på FabLab, når vi åbner igen. Forhåbentlig snart. Programmet for i dag, det er, at Henrik Haugaard Nielsen, som er professor på RUC på Institut for Mennesker og Teknologi og PhD i agroøkologi, og som har arbejdet i over 25 år med jord og plantemiljø, vil give os nogle perspektiver på jordsundhed ud fra et dansk og internationalt perspektiv. Så vil Sofie Madsen, som er økologikonsulent og psykologisk vækst, tage os mere igennem den praktiske del, så hun vil gå igennem nogle metoder til vurdering af jordkvalitet. Og har I spørgsmål til deres oplæg, så stil den endelig løbende ud på chatten, så samler jeg op på dem efter oplæg, for efter hvert oplæg. Og til sidst så vil Kent Jørgensen fra Foreningen for det Regenerative Jordbrug vil præsentere sådan det her arbejdspapir, som foreningen og netværket arbejder med, som vi har et arbejdstitel som manual i jordundersøgelse. Det er noget, det er sådan manual, vi startede på at arbejde med sidste år. Og forhåbentlig kan det blive ved med, kan vi tilføje nogle ting til den her manual i løbet med det viden, vi får i dag. Så det vil Kent præsentere til sidst, og så slutter vi klokken 17. Jeg har ikke mere, så jeg tænker, jeg vil give ordet videre til Henrik. Tak skal du have, Sara. Kan alle høre mig? Det var godt. Ja. Jeg er kommet ned i kælderen i dag, fordi mine teenagebørn har indtaget første sal. Jeg er blevet squeezet ud af mit normale kontor. Men jeg håber, I kan høre, hvad jeg siger. Og ja, tak for muligheden for at dele nogle af mine tanker og viden omkring det her meget spændende område. Og tak for introduktionen, Sara. Og jeg kan også kun understrege, at jeg vil se frem til, at vi kan få nogle af jer ud på BioFabLab og arbejde, inspirere os. Og jeg vil også sige i den sammenhæng, at jeg håber også, at der er rigtig mange af jer, og det ved jeg, der laver en masse ting derhjemme på jeres egne bedrifter, på jeres egne aktiviteter, og lærer en masse af det. Og jeg glæder mig også til fremadrettet at sætte lidt mere fokus på, hvordan vi deler den viden bedst muligt. Men jeg har forberedt noget, så jeg vil prøve at dele min præsentation, og jeg vil snakke, jeg vil snakke omkring en halv times tid. Så du kan se min skærm, ikke? Det kan vi. Godt. Det skal bare ud på fuld skærm, tænker jeg. Yes, det skal jeg nemlig. Skal lige flytte noget af alt det her. Sådan der. Hvis den ellers sker det. Sådan. Så har jeg lige heroppe. Sådan. Godt. Ja, men titlen er jo regenerativ jordbrug. Jordens kvalitet og sundhed, og forsiden her, den handler jo lidt om det, jeg vil prøve at snakke om, altså en jord, med hvor der er planter, der vokser, en levende jord med rigtig mange typer af næringsstoffer og øvrige funktionaliteter. Det er en idé med det her billede, hvis man kigger meget nøje efter, så viser det faktisk også både nogle gamle planterødder, det viser også svampehyfer, og i det hele taget meget højt indhold af organisk materiale i den her jord. Og det er en af det hele, det handler om i dag. Hvordan vi prøver at arbejde med at fremme nogle af de funktioner og services, vi er så utroligt afhængige af fra jorden. Så jeg vil lige bare lige kort fortælle lidt om, hvad jeg har tænkt at sige noget om. Altså, hvem er jeg? Bare lige kort om min baggrund.
Hvorfor jeg mener, det er fuldstændig afgørende, at vi har fokus på, på jordens kvalitet og sundhed. Hvorfor jeg mener, at biologi skal være det styrende værktøj i vores øget viden og udvikling. Og så noget omkring lokale forhold og ejerskab, som jeg også synes er afgørende vigtigt. Og så har jeg prøvet at samle det i en konklusion til sidst. Min baggrund. Hvis ellers den gider skifte her. Gider den ikke det? Min baggrund er, at jeg... jeg er agronom af uddannelse, så jeg arbejder med agroøkologi i min PhD, og det har jeg egentlig arbejdet med igennem al min tid som forsker, som Sara var inde på. Og jeg startede ude på RUC i 2014 som professor, og siden den gang har jeg haft meget fokus på, har forsøgt at dygtiggøre mig i forhold til at inddrage aktørerne, altså de enkelte landmænd eller de enkelte aktører, de forskellige værdikæder, vi kigger på. Hvad er det for en virkelighed, de oplever? Hvad er det for en viden, de har? Jeg synes ikke, at den viden kommer tydeligt nok frem i den forskning, der foregår. Og det tror jeg er en fejl, fordi der er rigtig meget, der foregår ude i praksis, som er utroligt spændende, som man kan lære rigtig meget af. Hvis I skal forholde lidt kritisk til, hvad jeg siger, så er mine primære kompetencer, det handler egentlig omkring omsætning af organisk materiale i jord. Jeg arbejder rigtig meget med de planter, som er i stand til at fixere luftkvælstof, altså kvælstoffikserende planter, ærter, kløver osv. Så har jeg arbejdet meget med at øge diversiteten på marken, altså så det er flere planter, der bliver dyrket samtidig, så det er diversitet. Jeg har sammen med Tobias, som I mødte sidste gang, og en række andre, arbejdet på DTU med at kigge på kredsløb, kigge på, hvordan at nogle af energiteknologierne kan være med til at få nogle næringsstoffer og noget kulstof tilbage til fødevaresystemet igen. Og som sagt har jeg meget kraftig fokus på aktørinddragelse i det arbejde, den forskning, jeg har gang i lige nu. Okay. Jordens sundhed. Sundhedsbegrebet er interessant, synes jeg, fordi det er et begreb, vi ikke normalt bruger i sådan agronomiske kredse, i hvert fald når det handler om jord og planter nok, når det handler omkring husdyr, så er det egentlig selvfølgelig sundhed, man også bruger. Men jorden er det et begreb, der er kommet ind inden for, ja, det er ikke så mange år siden. FN bruger det rigtig meget, for eksempel, så det her det er ikke noget omkring, nødvendigvis kun omkring Danmark, det er i allerhøjeste grad noget om Danmark, fordi vi har nogle store udfordringer i Danmark i forhold til jordens kvalitet. Men det er altså et globalt problem, vi ser. Hvis vi kigger på, hvorfor man har fokus på sundhed, jamen så er det fordi, at jorden, hvis den er sund, og det handler lidt om nogle af de funktionaliteter og services, som den kan give, jamen så kan man reducere de inputs, man ellers er afhængig af. Man kan reducere sine omkostninger. Man begynder også, det kan I se heroppe, man begynder også at få et dyrkningssystem, en jord, som er meget dygtigere til at tilpasse sig forandringer og med en fremtid med stigende effekt af klimaforandringer, jamen så er det fuldstændig afgørende, at vores jord er i stand til at reagere på det. Og det kunne for eksempel være kraftige nedbør, det kan også være længere tørkeperioder og lignende. Så hvis man får en jord, der fungerer, der er sund, jamen så er den i stand til at modvirke de her ting. Og derover så kan man også få en jord, der i højere grad er i stand til også i sig selv at håndtere nogle af de sygdomme og skadegørere, som ellers kan forvolde afgrøden problemer. Og generelt altså, kan man også selvfølgelig få en jord, når de funktionaliteter er etableret, så kan man få en jord, der er i stand til at understøtte afgrøden, således at man får et højere udbytte, en bedre produktivitet og en bedre kvalitet. Jeg skal lige have fjernet det her. Jeg kan sgu ikke se mine slides her. Sådan. Hvis vi så kigger på miljø, som jeg har arbejdet meget med, så handler det meget om at få den sunde jord til at fremme mikrobiel aktivitet, altså simpelthen at få et langt bedre forståelse for mikroorganismerne, og det er alle mikroorganismer, det er altså bakterier, svampe, større dyr i jorden osv., få dem til at føde dem rigtigt, få dem til at arbejde så optimalt som overhovedet muligt. Så handler det meget om at få en bedre vanddynamik i jorden. Det handler om at holde på vand, som sagt, og det handler også om at kunne infiltrere vand effektivt og hurtigt, hvis der kommer kraftig nedbør.
Og til sidst så handler det meget omkring jordstrukturen som sådan, altså nogle af de humusstoffer, nogle af de kulstofskeletter, der skal til for at få jorden, for at skabe luftporositet, men også faktisk for at skabe det, vi kalder bæreevne, således jorden ikke falder sammen, når der er, at man kører ud med de forskellige operationer, man har med maskiner osv. Så det er en række ting, som er vigtige og afgørende i virkeligheden. Det er sådan den klassiske måde at vurdere jordens værdi på. Så har jeg prøvet at lave sådan nogle køkkenbordsberegninger, også inspireret af Tobias' slag på tasten sidste gang. Og det der er lidt interessant, hvis man for eksempel kigger på noget af det, som EEA, altså det europæiske miljøagentur, som ligger inde på Kongens Nytorv i København, har siddet og regnet på et tidspunkt. Jeg kan anbefale at gå ind og kigge på deres side omkring jord. Så har de lavet sådan en vurdering af, at hvis vi tager EU, så indeholder jorden i EU i omegnen 70 milliarder tons organisk kulstof. Hvis man så forestiller sig, at man taber omkring 0,1% af det kulstof, fordi at der er nogle landbrugspraksiser, som ikke er hensigtsmæssige, der er en arealforvaltning, som ikke er hensigtsmæssig, jamen så svarer det faktisk til, at man det svarer til CO2-udledning fra ca. 100 millioner biler, det vil sige ca. 50% af EU's bilpark. Altså det er 0,1% af det kulstof, der er lagret, at det bliver respireret af mikroorganismerne og kommer op i atmosfæren. Så det er slående, hvor slagkraftigt det er, altså hvor stor tab der i virkeligheden er her, hvis vi ikke passer på, og hvilke samfundsøkonomiske omkostninger der er ved det, hvis vi for eksempel forestiller os, at vi skal substituere det tab med elbiler eller andet. Hvis vi kigger på en anden ting også i køkkenbordsberegningsafdelingen, så er der også et andet spændende initiativ, som I også kan gå ind og kigge på, som her 4 promille-initiativet, til om I måske kender nogen af jer. Det blev introduceret på klimatopmødet af Frankrig i 2015. Og det var en beregning, som handlede om at sige, at hvis vi i verden kan øge jordens kulstofindhold med 4 promille i det øverste jordlag, 30-40 cm, jamen altså, så er vi i stand til faktisk at standse den her årlige stigning af CO2, som vi ser. Så det er igen for at signalere til jer, at det vi har at gøre med her, altså jordens kvalitet og sundhed, det er en ting, som er afgørende for samfundet generelt. Det er selvfølgelig afgørende for den enkelte jordbruger i forhold til det lokale system, men altså ud fra et samfundsperspektiv er det fantastisk vigtigt at få langt bedre styr på det her, end vi har i øjeblikket. Det, der er sket, det er, at vi er blevet flere mennesker, vi har opdyrket mere og mere areal, og slag på tasken, så vurderer man, at landbrugsjorden globalt har tabt omkring 25-75% af det oprindelige kulstofindhold. Det kan man sige, det er ikke overraskende. Altså, vi går fra at have nogle natursystemer til at have nogle systemer, som vi dyrker for at producere fødevarer. Men at det er så radikalt, det begynder at give os nogle meget store udfordringer i forhold til nogle af de funktionaliteter, som vi ellers får fra jorden. Og den praksis, der er sket, det er, at vi har intensiveret vores produktion, altså vi har dyrket kvantitativt mere og mere ud af det samme jordlod, så vi har presset jorden mere og mere. Vi har kompenseret med gødning, vi bruger pesticider, vi har også haft en kraftig mekanisering, Og det har altså været medvirkende årsag til, at vi har tabt så meget kulstof, som vi har. Og det, der også er en lille smule interessant for uroligende, det er, at de klimaforandringer, vi ser, øger faktisk den her problemstilling. Altså accelererer problemet. Så det, der er i hvert fald en af mine konklusioner i dag til jer opfordringer, det er, at vi skal tænke på kapitalopbygning. Vi har simpelthen brugt pengene i pungen, og nu skal vi altså til at arbejde for at få noget kapital tilbage igen. Det, der sker rundt omkring i verden, er, at for eksempel her i Afrika, at der er nogle kvinder, som skal gå alt for langt i forhold til at skaffe vand. Og den tid, de bruger på det, den går fra deres tid, som de normalt bruger på deres landbrug, altså på deres fødevareproduktion. Og det er fuldstændig excellente landmænd,
Men deres tidsprioritering blev altså problematiseret ved, at de skal gå alt for langt i forhold til at skaffe vand. Kigger vi i Danmark, jamen altså så er det måske ikke det, der er udfordringen. Udfordringen i Danmark er, at vores jord simpelthen ikke er i stand til at levere det, de skal i forhold til i det her tilfælde klimaforandringer. Her er der nogle billeder af et efterårsmark, hvor at, der er kraftig nedbør, men jorden er ikke i stand til at filtrere jorden eller vandet ned igennem jorden, så der kommer nogle vandledende huller, som selvfølgelig, eller nogle vandledende områder, store områder i den her pågældende mark, som betyder, at det selvfølgelig har en kraftig negativ effekt på afgrødens vækst. Der er også nogle billeder af tørkeproblematikker i nogle jorder, og her i et forårsbillede, hvor at man kan se, at der er kæmpe problemer. Det her, det er ikke et drænproblem, som man nogle gange kan høre, det bliver sagt, men det er altså et problem, simpelthen at jordens struktur, jordens funktionalitet er for dårlig. Og det siger sig selv, at det på en lang bane, der er det fuldstændig uhensigtsmæssigt for den enkelte, selvfølgelig, men altså også i det hele taget ud fra det her samfundsperspektiv, jeg prøvede at adressere i starten. Så det, man kan spørge sig selv, det er, okay, hvad gør vi? Altså, der er forskellige veje at gå. Der er en biologisk retning, som handler om at lære mere om jorden og vidensdele mere. Der er allerede nogen, der er rigtig dygtige til det. Hvordan får vi den viden spredt? Og en anden viden er at gøre lidt, som vi plejer, som udviklingen i hvert fald har gået hos rigtig mange i mange år, en teknologisk udvikling, altså endnu flere hjælpeværktøjer og teknologi. Det er ikke sådan, at jeg tænker, man skal gøre det ene eller det andet, men jeg mener, man skal prioritere, hvad man skal lægge mest fokus på først. Og der er min klare overbevisning, at det er jordbiologi, biologi i det hele taget, der skal drive det her. Det er der, at løsningerne de er, og det er den tanke, jeg har, der handler det meget om, at vi skal prøve at fange nogle af de frontløberlandmænd, som allerede er i gang, som har ting, de gør, fordi de er fagfolk, de er dygtige håndværkere. Det er ikke alt, der har en eller anden videnskabelig dokumentation, og det er heller ikke sikkert, at det skal have en videnskabelig dokumentation, efter min mening. Hvis det fungerer, så er det det allervigtigste. Men der er utrolig meget inspiration at hente ude i landskabet, og det synes jeg, man skulle gøre endnu mere af. Så det er den her frontløber-landmand-filosofi, som jeg har kaldt det, som skal bruges til at også stimulere forskning og udvikling mere bredt. Og det er den første prioritet, jeg mener, der er afgørende. Så det vi egentlig taler os ind i her, det er low-tech i en high-tech-tid, har jeg sagt. Altså, når vi kigger i aviserne, når vi læser om, hvad hovedorganisationerne de satser på, så er det bare med eksport og så videre. Så spørgsmålet er, om der er noget eksportsucces i den her måde at tænke på. Jeg vurderer, at vi har haft en udvikling på mange områder, en meget imponerende udvikling i forhold til produktivitet, i forhold til at møde samfundets krav til jorden, til fødevareerhvervet, produceret mere for mindre. Men vi er begynder at ramme loftet. Vi kan se, at der er nogle ting, vi har glemt. Og hvad er det, vi har glemt? Vi har sikkert glemt meget mere, end jeg har lige listet op her. Men vi har for eksempel glemt nogle simple ting, som for eksempel, at hvis vi laver skade og slid på natur og miljø, så betyder det lavere velfærd. Vi har måske også glemt lidt, at godt landmandskab handler om at samarbejde med naturen og tilstræbe selvregulering og selvforsyning. Vi har også glemt den her enorme mulighed for landmand til landmand dialog for øget vidensdeling, uden risiko for brud på patenter eller andre juridiske forhold. Det er altså noget, man kan gøre med sin nabo på nettet, alle mulige smarte platformer osv. Og så skal vi også tænke meget mere sammenhængende. Altså hvis vi skal få de her jordsystemer til at fungere bedre, så er det afgørende, at vi tænker, jeg har kaldt det jord til bord, til jord igen. Altså vi skal have de her kredsløb langt bedre i spil, fordi der er behov for. Og det kan jeg forklare lidt om, hvorfor jeg synes det. Og når man taler om glemt viden, så kan man selvfølgelig gå rigtig langt tilbage. Og det har jeg så valgt at gøre her. Et smukt billede fra højlandet i Sydamerika, hvor man kan se sådan en ruin fra Inkariget. Og Inkariget, som nogle af jer selvfølgelig kender, har, da det var på sit højeste, omkring 10 millioner mennesker.
i det her fuldstændig vilde topografiske landskab, var de i stand til at lave fødevaresystemer på den måde. Ingeniørkunst på fantastisk højt niveau, så det her, det er meget fascinerende at forestille sig, hvordan man har lavet de her civilisationer, som europæerne jo lagde ned der, da man begyndte at komme på de egne der. Men det, jeg vil fortælle, det er, at man faktisk har de her inkaer og den her kultur har lavet det, man kalder menneskeskabt sort jord. Og hvad vil det sige? Jamen, det er nogle ekspeditioner, man har lavet faktisk. Det er ikke mere end 30 år siden, eller lignende 30-40 år siden maksimum, at man har gået ind i Amazonas, så man har fundet nogle landsbyer. Og der har man altså nogle historiske landsbyer, og så har man kunne finde noget af det her dark soil, altså sort jord. Og farven på jorden giver os en indikation på jordens humusindhold. Og der har man altså fundet nogle steder, hvor man har haft, hvor der har været sådan nogle meget, altså nogle oxysol jorde, udpinte jorde, og så har man haft de her meget mørke jorde med helt op til 9% kulstof i. Og det har man selvfølgelig blevet, det har man været meget fascineret af, og selvfølgelig tænkt, hvordan kan det lade sig gøre, hvad der foregår. Og det er en lille påmeldelse til, og også tilbage til Tobias' oplæg sidste gang, altså at man har simpelthen fundet frem til, at man har haft en helt unik måde at arbejde med de her jorde på, helt tilbage fra den tid. Man har haft noget af det her aske, koks, biochar, som Spears fortalte om sidste gang, som man har haft som en form for affald fra ens lertøjsovne, man har brugt. Og det her aske og koks med helt op til 90% kulstof i, det har man blandet sammen med alt muligt, man har haft som øvrige rest. Man har lavet en form for kompost, med inklusive human fæces, urin og andre ting. Og så har man samlet det, man har modnet det, og så har man så bragt det ned i jorden. Og i dag, der mener man, mange af de lokale landmænd, der mener man, at man har omkring et trippelt udbytte på de her jorder, der har haft den her praksis. Så det er selvfølgelig vildt at forestille sig. Jeg prøver at forklare, eller prøver at lave den her diagram, for at prøve at forklare lidt om, hvad jeg tror, der ligesom gemmer sig her. Først der vil jeg sige det, der står nederst på slidet her. Altså, vi ved fra mennesker, at vores sundhed har en meget høj kobling til det mikrobiom, altså de mikroorganismer, vi har i vores tarmsystem. Og det er en af den samme tanke, jeg vil prøve at overbevise jer om her, i forhold til kulstofdannelse, i forhold til humusdannelse i jorden. Altså man skal prøve at forestille sig et biom, det vil sige, at vi går væk fra at kalde det bakterier, svampe osv. Vi har bare en stor, kæmpe samfund af en masse forskellige mikrobielle organismer i jorden, som er dybt interagerende. Og de mikroorganismer, har jeg lavet her, det her biom i midten, de søger føde, selvfølgelig ligesom alle andre levende organismer, de søger føde, og det føde, de får det fra afgrøderester, og de får det fra levende rødder eller døde rødder. Rødmateriale, selvfølgelig, døde rødder er selvfølgelig en del af afgrøderesterne, men ellers levende rødder og afgrøderester. Og så er der en masse andre faktorer også, mikronæringsstoffer, vand, temperatur og så videre, så videre. En masse biologiske faktorer, som også er med til at påvirke, hvordan det her biom det fungerer. Derudover, der er der tid. Altså, når vi siger tid, så er det selvfølgelig noget med sæson, det er noget med temperatur, det er noget omkring vanddynamik og andre ting. Og rum, det handler om den enkelte mark, for eksempel. Altså, der er en meget stor variation på de her forskellige faktorer, afhængig af, hvor man er på marken. Det, der ligger i det, er, at alt det her, hele den her dynamik, som I kan forestille jer, er meget, meget kompleks, meget divers. Jamen, den er med til at skabe det her humus. Og humus, det er det stabile kulstof i jorden, det er det, der vi kan lære i længere tid. Så alt det her passerer faktisk igennem det her biom. Og så bliver det i gåseøjen kasseret. Det bliver så svært nedbrydeligt. Det er nogle kulstofforbindelser, som kræver så meget energi, så mange enzymer, så man ligesom efterlader det, og biomet går så i gang med noget af det, der er mere let omsætteligt, som er lettere i forhold til at få tilfredsstillet sit energibehov.
Det er den rejse, at det her alt materiale skal, alt det hele skal igennem den mikrobielle biomasse, og det siger sig selv, den her mikrobielle biomasse skal vi så til at fungere optimalt i forhold til at levere det, som vi har behov for. Og det interessante er faktisk, hvis vi kigger på humus, som er det mørke kulstofskelet, vi kan se i jordene, den mørke farvningen, jamen så kan vi faktisk se fra forskning, at det har den samme, det vi kalder stykkiometriske sammensætning, det vil sige, der er en af de samme komponenter i det. Det vil lige komme tilbage til ved det her slides. Min gode ven John Kirkegaard fra Australien, ham og hans kollegaer har lavet et kæmpe studie, hvor de viser, at humus har. De har fået jordprøver fra hele verden, og de har lavet sådan en bestemt laboratorieteknik, hvor de isolerede humus fra den øvrige jord, og så har de set, at der er en konstant ratio af kulstof, kvælstof, fosfor og svovl, som de har fokus på. Og så har de lavet en masse forsøg på det. Så der har de sagt, jamen okay, hvis der er den her konstante ratio, hvis vi så tilfører noget halm, som har et kulstofindhold, jamen så prøver vi at kompensere ved at tilføre yderligere næringsstoffer, i deres tilfælde kvælstof, fosfor og svovl, i den her ratio per tons kulstof i halm, så har de tilført det her mængde NP og S. Og der skal vi huske de her tal, har ikke nødvendigvis noget med Danmark at gøre. Vi har nogle langt mere frugtbare jorder. Vi har nogle jorder, som kan levere meget mere af det her i sig selv, så vi behøver ikke nødvendigvis at tilføre det. Men ideen er altså, at det her det skal være til rådighed for at mikroorganismerne de kan øge deres humusdannelse. Og det har de vist en række gange, at det kan lade sig gøre, hvis man tænker på den måde. Altså man går ind og tænker på, at man egentlig skal gøde jorden. Og selvfølgelig også afgrøderne, men det er egentlig indirekte, for hvis man gøder jorden, og man får mikrobiomet til at fungere, jamen så leverer det, det de næringsstoffer, som planten har behov for. Og det er interessant, hvor man kan sige, at vi har måske på de gode jorder, eller på de gode dage, 5-10% humusdannelse af det kulstof, vi tilfører, det halm, vi tilfører, afgrøder, som vi tilfører i Danmark. Og ved at tænke på den her måde her, så er der altså nogle tal, der viser, at det kan man øge kraftigt. Og jeg har bare skrevet måske helt op til 30%, og det er jo en enorm forøgelse, vi kan ved at tænke på den måde her. Og der er vi altså inde i at få en lidt mere, hvad kan man sige, systemisk forståelse af, hvad vi arbejder med. Fordi vi arbejder ikke med enkelt komponenter, vi arbejder med flere komponenter på samme tid. Det her det er den gamle Justus von Liebig, der fortæller lidt omkring den her minimumslov, og ideen er altså, at mikrobiomet eller den voksende afgrøde vil altid være begrænset af det stof, der mangler. Så hvis det er i det her tilfælde, der er det fosfor her til venstre, er det fosfor. Så hvis fosfor mangler i forhold til de krav, planten har, eller som biomet har, jamen så hjælper det ikke noget at tilføre mere kvælstof for eksempel, eller noget andet, eller mere vand, for så løber det ud af karret, det bruges ikke til øget vækst. Og det gælder også her, den i midten, der er det, altså vand, der er den begrænsende faktor. Så det er tanken om, at vi skal have det hele med. Vores system er ikke bare et enkeltfaktorsystem, det er et flerefaktorsystem. Og det gælder øvrigt også, når vi ser på vores landbrugssystem. Altså vores bedrift her er jo i sig selv, i det her tilfælde er det illustreret med husdyr, med foder, med salgbare afgrøder osv. Det er jo i sig selv et stort, interessant og kompliceret biologisk system, som vi skal have til at hænge bedre sammen, således at vi føder vores mikroorganismer rigtigt, og så vi opnår den her jordkvalitet og sundhed, som vi har behov for. Vi eksporterer rigtig meget ud af vores system, og det skal vi altså holde øje med, at vi skal have noget af det tilbage igen, og det kan være, at vi skal have nogle teknologier i spil, som Tobias var inde på sidste gang, og det kan også være, at der er nogle af de reststrømme, der kan gå direkte tilbage. Men vi kan ikke eksportere så meget ud, som vi gør, uden at holde nøje øje med, at vi får noget af det tilbage igen. Det er næsten umuligt. Så det er også en ting, at systemet, det er landbrugssystemet, eller ja, grøntsags- og gartnerisystemet, skal altså også tænke, hvorledes at de her bysystemer eller forbrugerledet kan involveres, i hvert fald ideelt set. Så vi har noget, vi skal tænke på, det er organisk materiale. Vi skal have samlet det ind, vi skal have det tilført, og vi skal også have nogle levende rødder, der vokser hele tiden. Så får vi de her funktionaliteter. Vi føder jorden på den måde, jordens mikroorganismer på den måde, og så får vi de funktionaliteter, vi er meget, meget afhængige af. Det har jeg ikke lige tid til at gå ind i detaljen. Det er vel slut lidt med.
som jeg synes er afgørende vigtigt, det er også det her slide, som skal vise det her omkring lokale forhold og implementering eller ejerskab, som jeg skrev i min indledning. Altså, billedet til venstre er nogle landmænd, jeg har arbejdet sammen med. Jeg har glemt at spørge, om de må komme med på billeder her, men det er nogle dygtige landmænd, som jeg har arbejdet sammen med, som har lært mig utrolig meget omkring jordens frugtbarhed. Hvad de kigger efter, hvad der skal til for at få jorden til at fungere optimalt. Billedet til højre, det er et billede her omkring, hvor jeg sidder, Roskilde Fjord, hvor man kan se nogle forskellige marker, jordlodder, med forskellige retention, altså forskellige evner til at holde på vandet, så at sige. Eller, ja, altså det er egentlig kunstnerforhold, man kan se. Der kan I se, hvor stor variationen er på sådan et lille bitte område. Og min meget vigtige budskab til jer er, altså, at det her, der findes nogle principper, vi kan gå efter, som er utrolig vigtige at dele med hinanden, men effekten kommer først, når den enkelte landmand, den enkelte praktiker omsætter det til den lokalitet, hvor man opererer, og også til de dyrkningssystemer, man arbejder med. Så den her oversættelse og det her ejerskab, som praktikeren skal tage på rette praksis, er afgørende vigtigt, og det tænker jeg, at man skal gøre. Det kan man styrke ved at have en masse kolleger omkring, så have nogle gode netværk, som vi prøver at bygge op her, blandt andet i dag, så den vidensdeling bliver effektiv. Så det, jeg ser, det er, at vi har en stigende specialisering i praksis, altså hos producenter, i forskningen, hvor jeg selv er, også i rådgivningen. Og det har vi til trods for, at vi kan se, at vi har et stigende og stigende behov for langt bedre systemforståelse, også når vi taler om jordens kvalitet og sundhed. Så min konklusion er, at vi skal fremme jordens kvalitet og sundhed. Det er kritisk lavt i Danmark og mange andre steder i verden. Det kræver fokus på kulstof, og det kræver fokus på kulstofopbygning, humus. Jeg tror, der er rigtig meget derude, der kan være stimulerende. Altså, der er noget revitalisering, noget glemt viden, og der er nogle muligheder for at vidensdele, for at skabe hurtig implementering, som ikke er udfoldet eller udforsket nok. Der er ikke noget menneske eller landbrug, som er helt ens, og derfor skal der øges fokus på lokal optimering. Og det gælder egentlig både socialt. Jeg ved ikke, om nogen af jer oplever det. Altså, når man laver noget andet end det, de andre gør, så kan man godt blive udsat for et vist pres. Så det er ikke bare en teknisk, biologisk-teknisk diskussion, vi skal have. Det er også noget at gøre med, hvordan man fremmer en form for social bevægelse. Og så tænker jeg, at jeg vil slutte med at sige, at jeg betragter jordens kvalitet og sundhed som godt landmandskab. Og jeg betragter det som godt landmandskab med meget, meget stor samfundsværdi. Altså, der er en gensidighed imellem den måde, vi bruger jorden på, og de behov og ønsker, som samfundet har. Det har det i klimaperspektiv, men det har det selvfølgelig også i forhold til at lave sunde fødevarer, og det er der også meget stor efterspørgsel på. Så det var det, jeg vil sige. Så jeg stopper her. Sådan. Og så ved jeg ikke, om nogen har nogle spørgsmål. Jeg tænker, vi deler mit oplæg, så det sender vi rundt på en eller anden måde, ikke så? Jamen, jeg sender oplæggene rundt, eller lægger den på vores side, og så optager jeg også mødet her. Fint. Godt. Men der er mulighed for at komme tilbage til det. Ja. Hvis der er nogen, har nogle spørgsmål, så er I meget velkommen. Ja, jeg tænker, at spørgsmålene bliver stillet på chatten, og så læser jeg dem op, så vi bedre kan få styr på det. Og der er kommet et spørgsmål, som Sofie allerede har svaret lidt på, men det handler om altså, der bliver skrevet, en verden, hvor landbrugen er meget afhængig af tilskud, hvordan kunne man implementere i tilskudsformen, der kunne belønne landbrug for kulstofspænding? Ja. Og det siger Sofie, at det bliver allerede arbejdet med. Jeg ved ikke, om du vil... Sofie kan måske uddybe det. Jo, det kan jeg godt. Altså, de bliver nok ikke som sådan belønnet for at have kulstofbinding, men det bliver i hvert fald stillet som et krav i den kommende CAP-reform, der bliver implementeret i 2023, at tilskuddet er afhængig af, at man har et kulstofpositivt sædskifte. Så, og det skal man kunne dokumentere via en eller anden form for eksempel Mark Online, sådan et program.
Så man kan sige, at de får den samme støtte, som de plejer, men det er nogle andre krav. Jeg kunne godt tænke mig også at lave, ikke et modspørgsmål, men lave sådan en refleksion på det, fordi det man kan sige er selvfølgelig, at der er nogle lærepenge. Der er nogle måske nye måder at tænke på, nogle nye måder at arbejde på, som kan være en udfordring. Jeg tror, at man kan, altså det økonomiske gevinst ved at investere i sin jord, tror jeg kan være ret betydelig, og jeg tror, det er stigende, hvis vi fremadrettet tænker ind i, hvad det er for nogle klimabetingelser osv., der vi ser forude. Så motivationen, støtte eller ej, mener jeg bør være der. Jeg har stor respekt for, at man starter i et lille hjørne i marken, prøver nogle ting af, uden det har nogen stor risiko, nødvendigvis økonomisk risiko. Men jeg mener for alle, at det er afgørende vigtigt, at man kommer i gang med at dygtiggøre sig inden for det her felt. Der er også en, der spørger, om du kan give et akademisk perspektiv på permakultur og landbrug, hvor der er meget tale om at forbedre jordkvalitet. Ja. Jamen altså jeg skiller ikke så meget i det der akademiske eller ikke akademiske. Altså jeg arbejder meget med mere og mere, efter jeg kom ud på RUC, med observationer, altså med at opleve, hvordan at jorden for eksempel med nogle permakulturprincipper kan forandre sig, kan forbedre sig i forhold til de funktionaliteter, vi gerne vil have. Og permakulturprincippet, altså om de lukkede kredsløb, om hele tiden at tænke i kredsløb, er afgørende vigtigt for, hvordan det her det kommer til at køre. Og de kredsløb er brudt i den måde, vores landbrug producerer, vores fødevaresystemer er bygget op. Og det var det, jeg var inde på med min slide med det her by-land også. Altså, at der er nogle sammenhæng, som overhovedet ikke fungerer. Blandt andet også fordi, at nogle af de reststrømme, der er, de er kontamineret. Altså, der er miljøfremmede stoffer og andet i, så de er uegnede at bringe tilbage til jorden og fødevaresystemet. Og det er en fælles opgave at forbedre det, men jeg synes permakulturprincipperne er meget inspirerende, og jeg tænker at de kan jo oversættes på forskellige vis i forhold til hvad det er for en praksis man har. Der er også en der spørger, hvad der bedst ved det bedste CNPS forhold. Jeg kan ikke lige oversætte det. Nej, CNPS forhold. Det er et godt spørgsmål. Altså det vi har nu, det er fra de australske studier, hvor man har, og det kan man kan selv regne den der ratio ud fra det slide, jeg har. Og det er altså australske forhold. Jeg er ikke i tvivl om, at det skal modificeres i forhold til danske forhold. Jeg har snakket med nogle forskellige landmænd omkring det her, bare sådan over telefonen, og vi har desværre ikke haft mulighed for at lave nogle ordentlige forsøg omkring det. Men flere landmænd, jeg snakkede med, var lidt bekymret for svovl i Danmark, fordi vi blandt andet ikke har den her atmosfærisk deponering af svovl, heldigvis, fordi vi har fået nogle filter på vores skorsten. Men man har måske det som kan have det som en mangelfaktor, hvorimod at kvælstof og fosfor i forhold til Australien måske ikke er det samme problem. Så det er noget, der skal oversættes til Danmark. Det er noget, der skal prøves af i vores tempererede klima. Så jeg har ikke noget svar på det i Danmark. Meget bekendt er der ikke lavet nogen ordentlige forsøg ude i felten på det, men jeg synes, det er meget inspirerende, og jeg synes, at vi skal bruge det som en inspiration og tænke på den måde, hvordan det præcis skal være. Det tør jeg ikke rigtig at komme ud med. Det ved jeg faktisk ikke. Skal lige i forlængelse, måske har du allerede svaret på det, men der er en, der spørger, hvem der skal sætte værdierne op for, hvad der tæller i at opbygge kulstof. Der er alt for lidt faglig viden om CA-effekt på den sunde jordes opbygning. Ja, og hvem der skal sætte de værdier? Jamen altså, det synes jeg egentlig, man kan sige, jamen, i vores tradition, så siger man, jamen, hvorfor har videnskaben ikke gjort det? Hvorfor har forskerne ikke gjort det? Og det synes jeg også, det er en kæmpe opgave for forskningsverdenen, som jeg selv repræsenterer, og løfter det. Ingen tvivl om det. Men jeg mener stadigvæk, at det er et fælles ansvar. Altså jeg synes, at de landmænd, som har fat i noget af det her, de skal høres, de skal have respekt. Dem skal man ikke grine af, dem skal man anerkende. Og så skal vi ved fælles hjælp prøve at finde ud af, hvordan vi får det her dokumenteret og fremmet, sådan at det bliver brugbart, og det kommer i spil. Der er noget, der foregår rundt omkring i videnskabelige artikler. Jeg ved også, der sker rigtig meget rundt omkring, også i det her regenerative netværk og andre steder.
Så jeg synes i virkeligheden, det der handler om, det er mangel på vidensdeling og mangel på, at vi måske holder lidt øje med, hvad der foregår rundt omkring, og så bruger det i fællesskab og deler det i fællesskab. Og her til sidst er der en, der spørger, om du kan opsummere din idé om jordens sundhed i nogle korte anbefalinger til landbrugere. Ja. Nogle basiske principper for, hvad man skal overholde til at være i den rigtige retning. Ja. Man skal prøve at arbejde med sin jord, så man hele tiden har voksne afgrøder. Sådan der hele tiden er levende rødder, som eksuderer. Altså en plante, den udskiller sukkerstoffer og andre ting hele tiden, når den vokser. Når rødderne penetrerer ned gennem jorden, så er der en interaktion med den mikrobielle biomasse i jorden. Så det er en ting, man skal tilstræbe hele tiden at have voksne afgrøder. Og det kan man gøre på forskellige måder. I kender selvfølgelig efterafgrøder og dækafgrøder osv. Man kan også lave overlap imellem forskellige afgrøder, sådan man har en hovedafgrøde. Og når den hovedafgrøde er ved at afmodne, altså ved at gøre sig klar til høst, jamen så undersår man enten den kommende afgrøde, eller den afgrøde, der bare skal være der som en form for dækafgrøde. Så undersår man den, sådan at der ikke er noget særligt ophold. Lige så snart hovedafgrøden bliver fjernet, jamen så er der en ny afgrøde, som er klar til at vokse op og dække jorden. Så jorden bliver hele tiden født af fotosyntese, der bliver transporteret igennem planten, ned igennem rødderne, ud til jorden. Det er afgørende vigtigt at prøve at tænke på den måde. Så er der meget omkring, hvor meget man bearbejder jorden. Altså det er jo CA-landmænd i Danmark har jo virkelig gået foran og vist, hvordan man kan holde op med at pløje, så man ilter ikke jorden så kraftigt, og det gør altså, at omsætningshastigheden også bliver reduceret. Der kan være, og det synes jeg også er meget, meget interessant at tænke på den måde, lad planterne, tænk planterne som form for biologisk jordbearbejdning. Og det med, at man ikke rører så meget i jorden, det er meget afgørende i forhold til os at få de her svampe hyfer, altså svampenet bygget op i jorden. Når vi går ud og jordbearbejder kraftigt, så ødelægger vi de net på den måde, at svampene skal bruge rigtig meget tid på at bygge dem op igen, gøre dem optimale igen, når vi har brugt dem i stykker i de øverste jordlag. Så der er rigtig meget spændende der også. Der er i øjeblikket nogle udfordringer, kan der være ved, at man så går ind og kompenserer for nogle udfordringer, når man ikke pløjer ved, at man bruger nogle pesticider, som der bliver diskuteret meget. Men nogle af de ting, altså levende planter, masser af alt, hvad man har, afgrøderester osv., lad være med at sælge halm til halmføring, alt for billigt, så skal man i hvert fald have en god pris. Sørg for, at de her efterafgrøder fungerer. Sørg for, at der er levende planter til en levende jord, så kommer man langt. Så tager jeg det sidste spørgsmål, inden vi giver ordet videre, Sofie. Hvis man ser på polykulturer, cropping, hvor for eksempel korn dyrkes i græs som i Australien, eller flereårige kornsorter, hvilket af dem mener du er mest lovende? Altså, de flereårige kornsorter, det er jo en drøm om ikke at skal bearbejde jorden så meget. Så det er egentlig den samme argumentation, som jeg havde lige før. Der er nogen, der tror på det, andre er meget kritiske. Det er jo i øjeblikket udbytter. Det er nogle Sveriges Landbrugsuniversitet i Alnarp, altså over ved Malmø lige på den anden side, samme breddegrad som os og så videre, har gang i noget omkring det. Men det er meget, meget lave udbytter. Så det er ikke attraktivt ud fra sådan et økonomisk kommercielt synspunkt. Men ideen om at have flereårige afgrøder er spændende. Og polykulturen har jeg arbejdet meget med selv, og det er jo ideen om at bruge planternes forskellighed og den komplementaritet, der er i det, til at øge produktiviteten og tilpasse sig de lokale konditioner, der er på en mark eller over tid. Og det tror jeg også meget på. Altså jeg tror egentlig, at det er den her diversitetstankegang, som giver en større modstandsdygtighed. Det er der er en retning for mig at se. Og der er så nogle tekniske udfordringer i forhold til ens afmodning, i forhold til høst, i forhold til sortering eventuelt og så videre. Men faktisk der er det sådan, og det synes jeg også er meget vigtigt for alle at huske på, at de der tekniske udfordringer, det er tit de nemmeste. Altså, det er tit meget nemt egentlig at løse det. Det er mere det dyrkningsmæssige og det biologiske, som er en udfordring. Så der er rigtig stor mulighed i begge ting. Det her flereårige korn,
der er længere vej, før vi kan tro på det. Polykulturerne, overlap imellem forskellige planter osv., det kan vi starte med i morgen tidlig. Tak. Vi giver ordet videre til Sofie. Ja, tak. Og du hænger bare herude. Så kan du også bidrage med nogle flere spørgsmål, hvis det er, Henrik. Ja, tusind tak, Henrik. Det var virkelig interessant perspektiv, du har. Og jeg er glad for, at der er nogle forskere, der beskæftiger sig med det her. Det anser jeg virkelig som utrolig vigtigt for vores allesammens fremtid. Jeg er blevet bedt om at fortælle lidt om jordsundhed og hvordan vi kan måle den og kvantificere den i forhold til eventuelle mål, vi har i forhold til jorden og opbygge jordens sundhed. Og først vil jeg gerne, jeg skal jo lige dele min præsentation for pokker da. Sådan. Sådan. Kan I se den nu? Ja, den er på. Perfekt. Sådan. Perfekt. Godt. Jamen først har jeg tænkt mig lige at hurtigt skitsere, hvad en sund jord er. Nu har Henrik jo snakket lidt om det, og han har også været inde på flere af de her ting, jeg har listet op. Men i hvert fald så er en sund jord kendetegnet ved at have en god vandholdevne. Det er humuspartiklerne, der absorberer vandet, og derfor vil en stor andel af organisk materiale i jorden betyde, at der er en god vandholdevne. Ja, og det betyder selvfølgelig også, at vi skal have noget stabilt organisk stof. Derudover så er en sund jord mere modstandsdygtig over for sygdomme og skadedyrs angreb. Planterne bliver det i hvert fald. Og så er der en meget bedre næringsstofomsætning i en god jord. Det vil sige, at planterne kommer ikke til at mangle noget. Der er en god struktur i jorden og en aggregatstabilitet. Det vil sige, at der er både store og små aggregater i jorden, og der er en god sammenhængskraft i jorden. Alle de her parametre, de er jo, som Henrik også nævnte, afhængige af mikroorganismernes tilstedeværelse og aktivitet i jorden. Så en sund jord, det er altså en levende jord. Og det er sådan det, der er at sige om sund jord. I jorden findes der både en makrofauna og en mesofauna, og makrofaunaen, det er dem, vi kender som de øverste, for eksempel, regnormen, og det er dem, der gør sådan det grove arbejde, kan man sige. De trækker for eksempel planterester og andet dødt organisk materiale ned i jorden og nedbryder det til nogle mindre partikler, som så og så lever de så af de bakterier og svampe, der er på det her organiske stof. Det vil sige, at de lever faktisk af de mikroorganismer, der er til stede på det organiske materiale, og ikke af selve det organiske materiale. Når makrofaunaen så har taget sig af det grove arbejde, så tager mesofaunaen over. Og de kan ligesom nedbryde det her findelte materiale. Og i processen, både i makrofauna-processen og mesofauna- eller nedbrydelsesprocessen for de her to grupper, bliver der frigivet næringsstoffer til planterne. Der er en forsker, der hedder Elaine Ingham, der har arbejdet på det her koncept, der hedder The Soil Food Web. Og det tegner sådan set et rigtig godt billede af det økosystem, der er i jorden. At de her forskellige, vi snakker meget om, at der er en fødekæde, men i virkeligheden så er det sådan set et net af forskellige organismer, der lever på tværs af hinanden på alle mulige forskellige måder og tilgodeser hinandens tilstedeværelse. Så et godt, diverst dyreliv, både ovenover jorden og nedenunder jorden, er sådan set med til at gavne jordens sundhed. Og det er sådan konceptet omkring det her. Jeg kan godt anbefale at se YouTube-videoer med Elaine Ingham. Hun har virkelig mange spændende perspektiver i forhold til det her med jordens liv. Hvordan måler vi så jordsundheden sådan helt konkret? Det vil jeg prøve at komme lidt ind på. Jordprøver, det er jo noget, vi tager i vid udstrækning i både det konventionelle og økologiske landbrug. Og den måde, vi tager dem på, det er ved at tage
16-18 stik i 25 cm dybde på tværs af marker og delmarker på 1-3 hektar. Man kan se det her på billedet, at det bliver gjort på den her måde. Og så kan man gøre det med enten en GPS-styret ATV, eller man kan gøre det på den gode gammeldags måde. Hvilket er ikke, det er ikke noget, jeg vil anbefale, hvis man har mange hektar, fordi det bliver hurtigt rigtig træls arbejde. Men det er sådan, man tager en jordprøve. Og der er så forskellige måder at aflæse en jordprøve på. Og den måde, vi bruger i dag meget udbredt, det er den almindelige jordprøve, hvor man så kan tilvælge en humusanalyse, og den tager meget udgangspunkt i det, Henrik også var inde på med hvad hedder det, den her, nu har jeg lige mistet ordet, men I kan se, hvad hedder det, konceptet herude, som Henrik også forklarede det, at det er, hvad hedder det, sådan man ser på det. Og når vi så kigger på de her jordanalyser eller jordprøver, så bruger vi dem meget med henblik på at plantenæringsoptimere i det nuværende land, eller som vi gør i dag i det produktionsintensive landbrug. Vi bruger det til for eksempel at se reaktionstallet. Skal vi tilføre kalk, så vi er sikre på, at afgrøden er forsynet, som den skal være. Vi kigger på kaliumbalancen, hvor vi skal tilføre vores for eksempel vores kompost eller vores dybstrøelse i forhold til at få et godt kaliumtal på alle marker på bedriften for eksempel. Det er nogle eksempler på, hvordan man sådan rent praktisk bruger jordprøver i dag, i hvert fald i et økologisk perspektiv. Så bruger vi det selvfølgelig også til at se magnesiumtallet og bruger det som udgangspunkt til at tildele næringsstofferne i kunstig form. Så det er meget sådan til gode sen, at den kommende afgrøde, kan man sige. Så findes der noget, der hedder en Albrecht-analyse, som egentlig er det de samme typer, altså det er den samme jordprøve, man tager, men det er en anderledes analyse, hvor man undersøger det, vi kalder en kationskapacitet eller en CEC-værdi. Og det giver sådan set et billede af, hvordan planterne eller potentialet i den pågældende jord, hvordan den fastholder næringsstofferne, og hvordan tilgængeligheden af de her næringsstoffer er for planterne. Ham, der har udviklet Albrecht-analysen, han lagde meget vægt på, at udbyttet og frigivelse af næringsstoffer var størst, når der var en særlig balance mellem calcium, magnesium, kalium, natrium og hydrogen. Og når man får sådan en Albrecht-analyse, så kommer den med nogle forslag til, hvordan man kan tilføre forskellige næringsstoffer i forhold til at forbedre den her CEC-værdi, og dermed jordens egen evne til ligesom at tilgodese planterne med det, de har brug for. Så man kan sige, at forskellen er, at den første jordprøve måske er lidt mere fra et konventionelt perspektiv, hvis man kan sige det på den måde, vi tilgodeser den monokultur, vi har, kommende afgrøde, og Albrecht-analysen er mere en langtidssigtet strategi i forhold til at sikre, at jorden rent faktisk indeholder det, som vi, som planterne har brug for. Så er der også nogle praktiske analyser, man kan gøre. Der er blandt andet noget, der hedder underbuksemetoden. Den skitserer, som I kan se på billedet, hvor stor en mikrobiologisk aktivitet der er i jorden. Man gør det, at man tager et stykke bomuld. Det kan lige så godt være underbukser, som det kan være i hvilket som helst andet stykke bomuldstof i virkeligheden. Graver det ned i en 7-8 cm dybde. Lad det ligge hernede i mindst 60 dage, gerne længere, og så graver det op igen. Og så kan I ligesom se på den her skala, hvor man ligger henne. Og selvfølgelig er den næsten nedbrudte det jord, der har den største mikrobiologiske aktivitet. Så er der en anden praktisk analysemetode, der hedder syltetøjsglasset. Den viser i og for sig også mikrobiologisk aktivitet blandt andet. Man tager simpelthen noget jord, putter ned i et glas og ryster det godt sammen, lader det stå i et stykke tid, et døgns tid eller to, og så kan man ligesom begynde at læse noget ud fra den her prøve. Og man kan se på billedet her, at der er ret stor forskel på farverne, for eksempel
i, hvad hedder det, i de her jordprøver. Og så kan man også se, at der er forskellige grader af skum på overfladen. Og det her skum, det er sådan set et tegn på, hvor meget mikrobiel aktivitet der er dernede, fordi at de mikroorganismer, der er, de udskiller noget oxygen, der så kommer op til overfladen. Udover det, så kan man se hernede, det jord, der ligger der, at det har jo ikke optaget ret meget af vandet, så vi kan i hvert fald konstatere, at der er nok ikke så stor en pulje organisk materiale i det her jord. Så det er også en anden interessant måde og sådan meget lavpraktisk og hurtigt se, hvordan status er på min jord. Generelt, når man tager sådan nogle jordprøver, så er det jo rigtig smart at tage nogle forskellige steder fra marken og ligesom blande det sammen, og så undersøge det, fordi det giver måske et mere helhedsorienteret billede af ens jord. Så er der også en anden praktisk analysemetode, der går ud på at kigge i et mikroskop. Det fungerer på den måde, at man igen udtager jordprøver bare i 0-5 cm dybde, jævnt fordelt over en mark, blander det i en spand, og så blander man 5 gram jord med 145 gram vand, ryster glasset i cirka 5 minutter, og man fjerner låget og lader prøven stå i 2 dage ved stuetemperatur. På den her måde så får man ligesom skubbet lidt gang i de her mikroorganismer. Når først de kommer i kontakt med vand, hvis det er rigtig tørt, så vil aktiviteten stige. Så det er derfor, man gør det på den her måde. Og hvad kan vi så se i mikroskopet? Blandt andet så kan vi jo, som Henrik også nævnte, se nogle bakterier. De er utrolig små, og det kan være nemmest at holde øje med deres bevægelse. Man kan se nogle billeder her af nogle forskellige typer af bakterier, og de bevæger sig på forskellig vis. Der er generelt rigtig mange bakterier i dansk landbrugsjord, fordi vi, som Henrik også nævnte, jordbehandler rigtig meget, så der er generelt, det er en meget bakteriedomineret jord, der er ikke så mange svampe til stede, også fordi vi ikke har så meget organisk stof. Ofte vil man se en stor andel af bakterier i jord, der har været meget intensivt dyrket. Svampene kan man selvfølgelig også se i mikroskopet. Der er lidt forskel på, hvordan de ser ud. Som man kan se her, så ligger der sådan en lille tråd her. Og de tråde, de ser lidt forskellige ud. Det er jo svampehyferne, der ser sådan ud. Og den her, den er meget robust. Det vil sige, at det formentlig er en jord, hvor der er en relativt god svampevækst. Svampene får lov til at vokse. Svampe vokser som udgangspunkt meget langsomt, så det tager lang tid for dem at etablere sig. Så hvis vi ser sådan en svampehyfe her, det er altså et tegn på, at vi har et relativt robust svampehyfe. Hvis de ser mindre tydelige ud, altså kanten er ikke lige så optegnet, og den er sådan lidt mindre brun i det, eller lysere i farven i hvert fald, så tegner det på, at den er mindre robust. Så er der nogle protozoer, som er et mikroorganisme. Der er nogle forskellige eksempler hernede, Horsa. Der er nogle forskellige eksempler hernede på nogle protozoer. De græsser sådan set på bakterierne og lever af og græsse på bakterierne, og på den måde gør de næringsstofferne tilgængelige for planterne. Og de er rigtig interessante at have i jorden, og jo flere af dem man har, jo bedre er det. Det er virkelig et tegn på, at man har en sund jord. Så har vi også nogle mikroskopiske dyr. De lever så af bakterier og svampe og gør også næringsstofferne tilgængelige for planten. Og nogle eksempler her, det er for eksempel nematoder. Dem kender vi jo ofte i forbindelse med noget negativt. Vi forbinder dem med et angreb eller en sygdom i blandt andet havre for eksempel. Men de har faktisk en utrolig vigtig funktion i jorden, og er derfor også rigtig gode at have til stede i ens jord. Så kan man se et bjørnedyr her. Den tog jeg egentlig med. Jeg kender ikke så meget til bjørnedyrets
levevis, men altså, jeg synes bare, at den er mega sej. Jeg synes, man skulle... Den er virkelig, hvis man er den til stede, så forstår jeg, at det er rigtig godt, fordi den blandt andet lever i skove, altså skove, hvor der er et stort organisk materiale. Det er der, man tit ser den, og så må det også være et tegn på, at der er et rigtig godt kulstofindhold i jorden. Det var sådan set det, jeg havde at sige om kvantificering af jorden. Lige en lille reklame for den gode film Kiss the Ground, som I sikkert allerede har set, men jeg synes, den er rigtig god og vil gerne anbefale. Tak for jeres tid. Tak skal du have, Sofie. Der foregår her på chatten en lidt diskussion omkring noget af det, der blev snakket om før i forhold til, hvorledes kulstof i jorden kan prissættes. Og så bliver der også talt om om forskellige certificeringsmetoder, om hvorvidt man skal bruge det officielle eller ej. Men der er også kommet et spørgsmål nu, om der er nogen i Danmark, der laver Albrecht med analyse. Ja. Det kan man bestille i alle rådgivningscentre, så det er sådan set bare at kontakte et rådgivningscenter, så kan man få lavet en Albrecht-analyse. Ja. Må jeg spørge, Sofie, i den forbindelse, har du gode erfaringer med at bruge Albrecht i din rådgivning? Jeg er faktisk kun lige kommet i gang med det. Jeg har en kunde, der har fået taget på stort set hele deres jord, det er en større kunde, så jeg er meget meget spændt på at komme i gang med at prøve at bruge det aktivt og se, for det er jo blevet kritiseret lidt af Sikkes blandt andet. Så jeg er ikke så erfaren i at bruge det endnu, men jeg glæder mig til at komme i gang og vil gerne dele mine erfaringer, når jeg når så langt. Christoffer? Du markerer. Ja, det er jo bare en kommentar til det her med Albrecht-analysen, som jo er en af kationsbytningskapaciteten. Og man kan måske, eller det ved jeg ikke, min forståelse indtil videre, det er jo noget at gøre med, at Albrecht-analysen, det er jo sådan lidt kapaciteten til at binde forskellige ioner i jorden. Man kunne måske sammenligne det med motorkraften i en bil, altså hvad er den i stand til at præstere, hvor vores NPK-analyse er måske i lidt højere grad... Altså, hvad er der af næringsstoffer? Hvad er der at putte på de hylder? Så jeg tror, man skal passe på, at man ikke kommer til at vælge mellem de to forskellige analyser. Fordi det er jo fint at have en bil med en stor motor, men hvis du ikke har noget brændstof at hælde på til at bruge den her motor, så er det jo super lige meget. Så jeg tror ikke, og plus, at når vi nu snakker om landbrug, så er der jo også den her økonomiske aspekt med, at folk skal tjene penge, så de netop kan undgå at sælge deres halm og så videre. Så derfor er man jo nødt til at fastholde et bare nogenlunde udbytte. Så derfor tror jeg, at man skal passe på, at man ikke bare kaster det traditionelle væk, så at sige, også netop med Liebigs minimumslov, der som Henrik viste før. Så jeg tror, det kan være et supplement og noget, man kan arbejde på at forbedre, for at få bedre motorkapacitet og bedre robusthed i sin jord. Men man skal passe på, at man ikke bare vender det blinde øje til det andet. Det var bare det. Må jeg kommentere på det, så? Værsgo. Det er mig enig i, Christoffer. Og jeg synes, at det, der er rigtig spændende, det er jo at tænke, at det, der altid er spændende, når vi taler om de her systemer, det er jo, at det er systemer, som er kommercielle. Altså det vil sige, at det er nogle systemer, som man skal kunne leve af. Det, jeg synes, der er. Og jeg synes også, at man skal være kritisk i virkeligheden også med analyser. Altså det, som Sofia viser, det er, at man kan faktisk lave rigtig mange spændende ting og lære sin jord at kende. Og det, jeg personligt synes er interessant med Albrecht, det er, at man, og det er selvfølgelig lidt et postulat, og det er utroligt varierende, hvordan man den enkelte landmand arbejder osv. Men det der med, at man historisk ligesom har tænkt jorden som en form for dødt medie, altså du tilfører nogle næringsstoffer, som din plante så optager, det er et problem. Og der kan Albrecht-analysen måske for nogen være med til at gøre, at man får et andet blik ind i, at det er sådan set biologi. Det er biologi, der kan fremme ens profit, altså ens økonomiske afkast, hvis man lærer at arbejde med det på den rigtige måde. Fuldstændig. Det er sådan en tanke, jeg har. Ja. Tak skal du
Man kan også bare gå ud og stikke næsen i jorden af lugt og føle på den. Altså. Præcis. Men det kræver kompetencer. Altså, ja. Det kræver, at man har nogle kompetencer til det. Og det kræver også, at altså, nogen går jo ud næsten, når solen går ned, så der ikke er nogen naboer, der skal opdage, at man går med næsen ned i jorden, ikke? Og tror, at man bliver en helt skør. Ikke? Så det er noget med også en større grad af anerkendelse på, at det er så centralt en del i fremtidens fødevaresystem. Sofie, der er en, der spørger, om der er noget god forskning på jordsundhed og holistiske planlagt afgræsning. Ja, det er god forskning. Altså i forhold til danske forhold, så vil jeg sige nej. Det er der ikke. Det er noget, der er under udarbejdelse. Jeg er selv med i et projekt, SIGES har søgt om i den økologiske jordbrugsfond, hvor vi prøver at undersøge. Første år har været meget at undersøge foderkvaliteten, at det køerne henter derude i forhold til, at det er relativt stængelrigt foder ofte, når vi snakker holistisk afgræsning. Men der findes en masse amerikansk forskning på området, men det er utrolig kritiseret af danske forskere, så det er på vej i Danmark, men det er stadigvæk i den meget spæde start. Der er nemlig også nogen, der linker til noget andet i den forbindelse. Så et spørgsmål mere, kigger I på kvaliteten af det køerne spiser, eller det, som er på marken? Faktisk, det køerne spiser, vi prøver at gøre det på den måde, at vi tager nogle repræsentative områder, som vi klipper, inden køerne har været der tre steder på marken, så klipper vi det, kigger på kvaliteten af det. 24 timer efter, når køerne har været afgræs, så laver vi samme repræsentative klip bare et andet sted i nærheden af det klip, vi har lavet, og så undersøger vi kvaliteten af det, der er tilbage. Så antager vi, at det der ligger imellem, det er det køerne har et, og så kan man jo ligesom drage nogle konklusioner ud fra det. Og så er der en kunstner, og det er jo dejligt, at vi kan omfavne så bredt, at kunstnerne også skal være med her, som spørger, om I kan sige lidt om sammenhængen mellem jordens farve, duft og andre sanselige sammenhæng, og jordens sundhed. Altså Henrik, han nævner sort jord, og Sofia nævnte farver i syltetøjsmetoden. Sofia, kan vi ikke hjælpe sig med at svare på det, altså, hvis jeg nu lægger ud? Altså, for det første, tak for spørgsmålet, fordi at, det, jeg er meget optaget af, det er også at udfordre den måde, vi måske normalt arbejder på. Altså, det har vi været inde med den diskussion med Christoffer, altså vi måler på nogle enkelte næringsstoffer for at give os en indikation af noget kvantitativt, altså vi forventer en udbytte, der er så stor, så kan vi regne ud, hvor meget kvælstof eller fosfor eller kalium eller lignende, der skal være til rådighed. Men der er mere i det her, som jeg synes også i dag vidner om. Og der er rigtig mange metoder, som kan rigtig meget, men som ikke er så anerkendt, i hvert fald videnskabeligt. Altså underbuksermetoden for eksempel, ikke, som er sjov, også bare fordi man kan hænge underbukserne på sin tørresnor der, som Sofia viste. Men det er jo en fantastisk måde at vurdere jordens mikrobielle aktivitet på. Der er masser af, det du er inde på, det er mere det, vi kalder sensorik, altså at man egentlig ved hjælp af nogle menneskelige kompetencer og laver en vurdering. Og det har vi jo på rigtig mange fødevarer. Altså for eksempel har jeg selv jeg har selv været med til at opleve sådan en olivenolie-kategorisering i Spanien i et andet projekt. Og det var fuldstændig imponerende at se, hvordan at de her i virkeligheden professionelle mennesker ved hjælp af smag, altså ved hjælp af at tage små mundfulde, det kunne også tage det med vin osv. Og den type måde at arbejde på, bruger man ikke. Og jeg mener godt, man kan faktisk. Altså, jeg kan selv huske noget, altså nogle gange kan man huske noget fra sine forsøg. Jeg kan huske sådan en, da man byggede den gamle Lillebæltsbro, der var der en meget verdensberømt, i hvert fald i Danmark, geolog, en gammel dame, som man brugte til at bestemme teksturen, så hun tog så små klumper af jord og puttede det ind i munden, og kunne så ligesom
beskrive præcis, hvad størrelsesfordelingen var af de forskellige partikler. Og så kunne man så lave store støbe korrekt den gamle Lillebæltsbro ud fra den information. Så jeg vil sige det som Sofie, man er overhovedet ikke nogen vegne i det der, men jeg tror på, at man kunne lave rigtig meget spændende. Og der skal i virkeligheden folk som dig, folk med nogle andre blik ind i det her system, skal bidrage, og så tror jeg, man kunne få nogle rigtig spændende nye måder at gøre tingene på. Har du noget yderligere, Sofie? Ja, altså jeg kan da godt lige tilføje, jeg kan drage lidt paralleller til, når man laver kompost for eksempel. Der er jo også der er meget at hente der i forhold til at lugte til, hvordan komposten er. Fordi hvis der er meget vand for eksempel, så hvis der er meget vand på marken for eksempel, så kan man godt lugte, at det lugter sådan lidt dårligt rådent. Og det skal det jo helst ikke for eksempel. Men det kan godt have sådan en lugt lidt af musk, hvis der for eksempel er meget svampeaktivitet og sådan noget. Så der er nogle forskellige måder, og der er meget at finde i forhold til kompost og sammenligne med det. Ja, det er nok det, jeg har at sige. Så er der sådan et spørgsmål, der også forholder sig til det her, det er, der, om der er nogle perspektiv i at tage de mere kvalitative tests som underbuksemetode, sensoriske oplevelser etc. med i laboratorier og sammenligne det med mere klassiske laboratorietests. Personligt synes jeg, det kunne være rigtig spændende. Altså jeg synes, at det er en geografistuderende, der skriver. Det synes jeg lyder mega spændende. Altså jeg synes, at... altså det er selvfølgelig noget med, at man så ligesom også søger anerkendelse, kan man sige. For hvad nu, hvis at, du ikke kan finde en sammenhæng mellem kulstofindhold i jorden og nedbrydning af de her underbukser, for eksempel. Er den der underbuksemetode så dårlig, eller er det egentlig kulstofbestemmelsen, som er dårlig? Det er selvfølgelig nogle af de interessante diskussioner, der så kan være. Men det er en måde også at prøve at få de her metoder, de har... andre typer af metoder i spil. Så jeg synes, det er meget spændende at udføre sådan for eksempel nogle projekter på universitet. Der er det rigtig spændende at åbne op for det her og prøve at tage en sådan faglig videnskabelig diskussion af brugbarheden af de metoder, også på den måde der. Så det synes jeg kunne være rigtig spændende. Hvis jeg lige må supplere, så er det jo faktisk også noget af det, vi snakkede om til opstartsmødet af FabLab og samarbejdet med regenerativt jordbrug. Så det er noget, vi har i støbeskeen. Nu er der bare lige noget, der hedder corona, som er lidt skideirriterende. Det bliver godt igen, og jeg håber virkelig, at vi kan mødes ud på labbet så snart som muligt. Endnu et spørgsmål. Hvad, om I har nogle kommentar til bioindikator? Indikatorplanter som metode. Jeg ved, at RV ser med her, og han er kendt for at have lidt mere indblik i det der med bioindikatorplanter. Jeg ved ikke, om han... Lige præcis, jeg tænker også på ham. Ja. Jo, jeg vil gerne sige et par ord. Jamen, ja, det eneste, jeg kan sige sådan set, det er, at det er en metode, som synes jeg fortjener at blive udviklet noget mere. Der sker noget i Frankrig, det er måske det sted, jeg kan sige, jeg har kunnet finde frem til, at der sker mest. Der også foregår noget i USA, men her i Danmark, der er det sådan, har jeg indtryk, meget småt. Men umiddelbart, ud fra den smule viden, jeg har, så synes jeg, at der er store perspektiver i det. Netop fordi det er så lokalt. Jeg synes, at den styrke, metoden har. Altså jeg plejer, tak, jeg plejer at sige til mine studerende, også, når man sådan skal, ja, altså det der med indikatorplanter, det er ret godt, fordi altså planter lyver ikke, de har ikke lært at lyve, så det viser sandheden. Lige nøjagtigt. Der er ikke flere spørgsmål, men det passer også godt med tiden. Vi havde planlagt, at Kent skulle på nu. Er du der? Kent, er du derude? Jeg tror, jeg havde set dig tidligere. Du er der. Der var du. Og du vil vise os... Den ligner, der er en lidt dårlig forbindelse. Jo, måske nu er du på.
Ja, jeg sidder her på min gård, op, eller ikke min gård, den gård, jeg arbejder på op i Norge. Så det kan være, at der er lidt forsinkelse på hele vejen ned til Danmark. Det kan vi godt, det kan vi godt leve med. Det er fint. Ja, det er dejligt at høre. Super. Ellers så bare stop mig. Jeg har ikke så forfærdeligt meget at sige. Det kan gøres ret kort, men jeg vil gerne lige dele min skærm med jer. Fordi jeg nemlig er selvfølgelig, jeg er enig i alt hvad jeg hører. Jeg er så glad for at I er så mange. Så det her møde, vi har været næsten dobbelt så mange som til det sidste møde. Så hvis vi fortsætter sådan her, så er det jo hele Danmark der sidder og snakker om det her om ikke så lang tid. Men nu sidder jeg på nok en af de mest ambitiøse gårde i Norge, når det kommer til det her med jordsundhed. Vi er på Horken gård, hvor der bliver afgræsset kvæg holistisk, og vi skal have grise i en skov, som også kommer til at være i rotation. Og så sidder jeg, det kan se her på min skærm, og ved at planlægge vores sæson ude i grøntsagshaven. Og det man kan se her, det er sådan en, altså individuelle plantninger. Og man kan sige, at vækstsæsonen starter her, hvor min mus er nu, og den slutter her, hvor min mus den stoppede der. Og indimellem her er der faktisk bare jord. Så selvom vi er på en af de mest ambitiøse steder, eller et af de steder, hvor vi bekymrer os allermest om det her, så er der stadig kun 24 timer i døgnet. Og vores viden, den er jo stadig ret begrænset, fordi det er så nyt heroppe i Norden at tænke på den her måde. Så jeg har gået og tænkt på, at hvis vi ikke kan finde tiden til at tage os bedre af vores jord, hvem skulle så kunne? Og hvordan løser vi det? Måden vil nok, tror jeg, være at få strikket nogle forløb sammen, hvor folk de kunne gøre det sammen, i stedet for selv at skulle til at finde ud af det på egen hånd med den jord, man selv står med. Oven i, at nogen har måske nogle børn, og nogen har også nogle grise, der er ved at stikke af, og en masse ting. Der har vi jo i Skandinavien været gode til det her med at lave foreninger med de ting, vi gerne vil finde tid til. Så hvor folk kan gå til fodbold, kan man også gå til jordlaboratorium, er min tese. Så jeg håber også, at der er nogen, der vil gribe til den med at få det her regenerative jordbrugslaboratorium op at stå i FabLab, så folk ligesom kan komme ind i et struktureret forløb, hvor de på ret kort tid kan blive ret dygtige til at analysere deres jord. Fordi det er det, vi alle sammen mangler, og det er tiden herude. Lige meget, hvor meget vi bekymrer os om tingene her. Og jeg synes, at det er en rigtig god start, at vi sidder så mange og har den her samtale lige nu. Så jeg håber, der er nogle primus motorer, der melder sig. Mit bidrag til det, fordi jeg er så langt væk. Men jeg har taget nogle noter af, hvad Sofie har sagt på vores sidste møde. Det er jo faktisk et rerun, vi kører her. Vi har været Sofies, det meste af hendes oplæg igen på sidste møde også. Men det er godt at høre det igen. Og mit forsøg her var bare at se, altså kunne man lave det her til et forløb, som folk de kunne gå igennem sammen, og det tror jeg godt, man kan. Så det ligger i Google Docs her, som I er velkommen til at bruge. Så håber jeg, at der kommer en god rækkefølge på det, og at folk de kan deltage som et hold, og gå i laboratoriet sammen, og blive klogere på at stille spørgsmålene i den rigtige, og have de rigtige voksne på de rigtige tidspunkter til ligesom at give svarene på det, de kan regne ud, når de står med mikroskopet. Så er jeg også i gang med at lave hjemmesiden til Regenerative Jordbrugsforening, som ligesom er foreningen bag netværket, som har sat de her ting, eller været med til at sætte de her ting i svingninger. Og vi åbner for tilmelding i næste uge, så hvis man godt kunne tænke sig at bidrage til det her, så kan man melde sig ind. Det koster 200 kroner i år, så det er ikke den dyreste klub, man kan være med i. Men det er måske den fedeste klub, man kan være med i. Så jeg håber at se nogen. Det var faktisk det, jeg havde.
Super, tak. Jeg lægger også et link til dokumentet ud til alle. Her til sidst, så vil jeg høre, om der er nogen, der har nogle kommentarer, eller vil dele noget. Velkommen til at gøre det nu. Vi har stadigvæk 5 minutter tilbage inden klokken 5. Henrik, du har et spørgsmål til netværket. Ja, tak. Jamen, jeg synes, at det, du siger, Kent, er afgørende vigtigt. Altså tilbage til det der ejerskab, som jeg indledte med mit oplæg. Og jeg synes, at for netværket er der en opgave i at prøve at organisere sig sådan, at det bliver spændende. Og der er, som du siger, rigtig mange, der synes, det her det er spændende. Og det hører jeg altså også alle mulige andre steder fra, at den her måde at tænke regenerativt, det er virkelig noget, som der optager folk fra. Og med alle mulige indgange til, hvad landbrug er og hvad fødevaresystemer er. Og jeg synes, der er et enormt potentiale i at gå sammen og dele. Og jeg tror, man kan rigtig meget også med nogle af de unge mennesker, der er i netværket. Hvordan deler man de her ting? Hvordan får man det gjort effektivt? Så det synes jeg, det er skide vigtigt for netværket at prøve at tænke på det. Og være så inkluderende som overhovedet muligt. Og jeg synes, den der liste, du har lavet, man kunne lave noget rigtig spændende i at prøve, også i fællesskab at diskutere, hvor starter man henne? Hvor starter man henne på den her en slags flowchart? Man starter med at kigge på det, så går man til det, så går man til det, så går man til det. Sådan en arbejdsplan, tror jeg, man kunne lave og prøve at udvikle sammen og teste den med hinanden. Så der er mange muligheder, og jeg håber virkelig, at folk de vil investere noget tid ind i sådan et fællesskab, for jeg tror, det kunne gøre rigtig meget. Ja. Kan man stadig høre mig, Sara? Det kan man. Ja, jeg håber også, jeg synes, det blev lidt mudret om min forklaring der, men at jeg tror også, at det er noget af det vigtigste for, at folk de finder tiden til det, det er også, at de ligesom ved, hvad er det, jeg sætter tid af selv her. Fordi men når vi vil også meget gerne være klogere på vores jord herude, men faktisk så har gården her ikke fået taget ret mange analyser, netop fordi der er så mange, og skal man ud og bruge nogle 1.000 kroner på en Albrechts-analyse, eller skal man bare grave nogle underbukser ned og hvilken tid på året skal det gøres, og hvilken rækkefølge burde man gøre dem i. Det er der så mange meninger om, at det vil hjælpe os rigtig meget herude, hvis nogen vil strikke et forløb sammen til os, forhåbentlig med nogle støttekroner i ryggen. Det bliver der arbejdet med, eller det håber jeg, at der er nogen, der synes også, at det er interessant at melde sig i foreningen og har lyst til at arbejde med det. Og dem, der allerede er aktive, melder sig på. Det kunne være så fedt. Der er lige nogle spørgsmål her til sidst, som jeg tænker, vi tager. Der har vi stadigvæk tid til. Anna, hun spørger, hvad med flereårige grøntsager? Super spændende. Der er allerede nogen, der arbejder med det, og der er nogen af dem fra permakultur og netværk eller kredse, der begynder at arbejde med det. Så det synes jeg, det er rigtig spændende. Og der er ingen tvivl om, at det vil betyde meget for jordens kvalitet og sundhed, hvis man kunne fremme det. Og det spændende er, at det har man gjort tidligere. Det skal man ligesom have genfundet igen. Herunder også smag, forskellige smagsoplevelser. Og jeg synes også, det er interessant, hvis vi ligesom udvikler jordens kvalitet og sundhed ved også at tænke på nogle af de fødevarer, vi producerer. Og den smag af den her forandring af jorden, altså den afsmitning på smag og kvalitet på de fødevarer, vi producerer. Tingene hænger sammen. Henrik, John Havgård spørger, om din remix-gruppe er inviteret med? Jamen John, jeg er helt sikkert, at I alle er meget velkomne, det er jeg overbevist om. Det er nogle af dem, jeg har arbejdet sammen med i et EU-projekt, hvor John var med, hvor vi har arbejdet med at prøve at diskutere, hvordan vi kan øge afgrødediversiteten på i sådan nogle klassiske danske landbrugssystemer. Så det er alle velkommen. Der er også en, der spørger om, hvordan man kan blive en del af foreningen, fordi at lige nu ligner det, at regenerativ.dk er top, men I arbejder på en hjemmeside. Ikke sådan kendt? Det er nemlig rigtigt. Og den har været noget tid undervejs. Men den er klar til launch på søndag. Og det vil sige, at bare på søndag kan man endelig få lov at bruge sine 200 kroner.
som, som Hans Henrik der skriver, og blive en del af den. Og derfra så er det bare, så er det en opgave, vi har at få meldt ud, hvor hen folk kan møde os. Vi har været ret nikapt af corona, fordi så meget af værdien i netværket har ligget i, at vi kan mødes. Det betyder rigtig meget, når man arbejder på sin egen jord, langt væk fra alle andre, det meste af året, så at kunne se koderne sammen og dele erfaringer. Men vi er ved at, genfinde energien nu, så vi glæder os til at tage af her i 21. Ellers er der også en Facebook-gruppe, man kan melde sig ind i. Den hedder... Det kan måske, det kan være, jeg lige skal hjælpe til det. Hvad er det, Facebook-gruppen hedder igen? Måske er der nogen, der gider smide et link på chatten. Ja. Og så går vi... Så er der måske lige Oliver, der har et spørgsmål til forskning. Måske, det kan være, det bliver det sidste spørgsmål, fordi vi har ved at løbe tør på tid. Oliver, hvad melder du dig på? Så i forhold til det, I snakker om, fordi jeg kunne godt smide et link ind med masser af forskning, der er lavet meget af det fra USA, tror jeg, men det er rigtigt, som Sofie siger, det er ikke noget, der er anerkendt i Danmark. Og det, mit spørgsmål er sådan, hvad tror I, der skal til for, at vi kan lave noget, som kan anerkendes i Danmark? Fordi det virker som om, jeg ved ikke, hvis vi gør tingene, så virker det jo. Men forskning er også vigtig i forhold til at overbevise nogle mennesker, som sidder i nogle forskellige positioner, så det er også en del af arbejdet. Hvad tror I, der skal til for at gå videre med det? Altså holistisk afgræsning, eller hvad snakker vi om nu? Jamen alle de metoder, der kunne være at opbygge jorden, det virker som om, der ikke er noget, der er anerkendt. Det er kun konventionelle landbrug, der er vejen. Men sådan er det jo ikke. Hvad skal der til for, at vi kan vise det? Ja, men det vil jeg gerne prøve at svare på. Ud fra mit perspektiv, der er det stærkeste, der findes, det er at vise, at det virker i virkeligheden. Og det er noget af det, jeg har indtryk af, at du gør, og også andre netværk gør. Og så kan man sige, hvordan når man så frem til for eksempel det politiske niveau, og hvordan får man fremme sine ting på det politiske niveau? Det er meget domineret af etablerede videnskaber, som jeg selv er en del af. Og jeg vil sige, at det vi gør nu, det er, at vi prøver at blande. Altså det er ikke sådan, der er et separat netværk af nogen, der lever af det, der arbejder med jorden hver dag osv. Og så nogle forskere, som også arbejder hver dag, men inde i et laboratorium eller læser nogle bøger i stedet for. Det er noget med at blande hinanden, ture og snakke sammen, bryde de der barrierer og mure ned, og få et sprog sammen, så man kan forstå hinanden, så man også kan give hinanden forskellige opgaver. Så det er ikke sådan, man som praktiker sidder og venter på, at forskningen kommer med svarene, og man ikke selv tager ansvar for at udvikle sit system. Man sidder ligesom og venter på, at der kommer nogle løsninger. Man er en del af løsningen selv. Omvendt skal forskerne også være meget mere nysgerrige på, hvad der foregår, og hvor man kunne gå ind og bidrage, og også dokumentere nogle ting. Så det er en gensidighed, der skal opdyrkes, som jeg har oplevet for eksempel i Australien, langt mere positiv og givende for alle parter, end man oplever i det danske sådan forskning og udviklingsmiljø. Så der er noget, der skal kigges på, som er traditionelt, kulturelt og sådan nogle ting. Så jeg synes ikke, man skal stoppe, men man skal ture og gå i dialog med hinanden. Men man må ikke stoppe. Altså dem, jeg er ude i praksis, der virkelig udvikler. I må aldrig stoppe og vente. I skal fortsætte jeres fremdrift, synes jeg. Det er utroligt vigtigt. Sådan. Klokken er blevet 5. Og selvom der er nogle spørgsmål, det kan være, at det hvis det er nogle mere konkrete spørgsmål, lige kan sende dem til Henrik og Sofie eller Kent. Vi skriver jeres mail ud i Facebook-eventet. Der blev også lagt et link til Facebook-gruppen for Regenerativ Landbrugsforening. Så vil jeg takke Sofie og Henrik og Kent for at være med her i dag. På Fabla er vi bare glade for, at vi kan være det forum, hvor I mødes. Og det her, vi vil som udgangspunkt gentage sådan et møde her hver anden fredag, hver måned, så kommer der forskellige temaer.
Og i det her online format bliver det sådan, ligesom i dag sådan en inspirationsoplæg og en diskussion. Så håber vi på, at når vi kan komme tilbage på FabLab, at der også er, eller det er det, der er mening, det er, at der er tid til også at lave nogle analyser, nogle prøver sammen og udvikle på det her, de her metoder, vi snakker om her. Så tak for i dag. Hvor er det bare fedt, at vi er så mange. Og så håber jeg på at se jer igen. Hej hej.